Altså, vi vil jo gerne have flere frivillige. Jamen, det kan jo være, at der er rigtig mange børn og unge mennesker derude, som ikke får den hjælp, de har brug for. Og det kan være børn, der begår selvmord, simpelthen fordi de ikke når at få sagt det til nogen. Hver dag er der børn i Danmark, der oplever mobning. Alkoholmisbrug i familien og skilsmisse. Men faktisk så findes hjælpen allerede. I 2011 foretog de frivillige ved børnetelefonen mere end 13.000 rådgivninger. Det svarer til 65 rådgivninger om dagen. Børnetelefonen er rigtig vigtig, fordi den er anonym for børn. De kan ringe uden, at der er nogen, der ved, hvem de er. Det er børnetelefonen. Og det betyder, at de får frihed til at kunne spørge om alt muligt. Hallo, det er børnetelefonen. Det er børnetelefonen. Okay. Og hvis det så kan lykkes, at måske sammen med barnet finde en, de kunne gå til og snakke med, sådan så barnet ikke tager det glas Panodil, de sidder med, så er det jo også noget af det, der gør det værd at sidde inde på børnetelefonen. Hvis et barn for eksempel lægger på midt i en samtale, det kan godt være lidt svært at håndtere, hvis man er i gang med at tale om noget alvorligt. Og det kan jo også typisk være en samtale, hvor et barn overvejer at tage sit eget liv. Det er børnetelefonen. Det er klart, det er nogle af de samtaler, hvor det er meget afgørende, at der er en ansat til stede, som den frivillige kan tale med. Der er ingen frivillige, der skal gå hjem herfra, uden at have talt med nogen om så voldsom en samtale. Børns Vilkårs målsætning er at kunne rådgive alle 7 dage i ugen. Dette vil kræve yderligere minimum 40 frivillige. Det er vigtigt, at når man er frivillig, at det kommer indenfra. Mine børn er ved at være så store nu, at jeg synes godt, at jeg kan være væk nogle gange om aftenen. De har ikke brug for mig på samme måde, som de havde, da de var helt små. Så derfor er der blevet plads til, at jeg kan gøre nogle af de ting, der betyder noget. Jeg har det sådan, at hvis folk de føler, at de har et eller andet overskud at give af, og man i det hele taget interesserer sig for, hvordan børn har det, hvordan andre mennesker har det, så er det bare med at komme i gang.